Dette er en videosvar til Smølken, som har lavet den største fejltagelse i hele universets historie. Dette er også den største fejltagelse, man kan lave i hele YouTubes historie. Der er mange danskere, amerikanere og udlændinge, som laver denne fejltagelse. Denne fejltagelse er, hvad jeg vil kalde for vertikal videooptagelse. Det skal man ikke gøre, især når man vil uploade den til YouTube. Så, hvordan er det egentlig, man skal optage det? Jo, ser I. Men drejer bare rundt på den. Wow, ikke? Det er altså virkelig mindblowing det her. Og dette er en af de allervigtigste ting i livet. Jeg håber virkelig, at Smølken han har lært noget her. Dette er den største fejltagelse, man kan lave i hele livets historie. Dette er, hvad jeg vil kalde for det vigtigste, det allervigtigste ting i livet, man skal kunne lære. Så, nu tænker man sikkert, jamen du optager jo stadigvæk vertikalt, så lad mig lige prøve at stoppe videoen her, og optage igen, så kan man se, at lige nu, så har jeg vendt den rundt, sådan at den sidder horisontalt nu kameraet. Det er måske underligt for nogen, men lad mig sige jer en ting. Dette er noget af det bedste i hele verden. Og dette er noget, som alle sammen, både babyer og gamle mennesker skal lære. Også unge mennesker, som Smølken, skal lære at bruge. Og jeg håber virkelig, at alle sammen vil følge dette eksempel på, at man ikke skal gøre det. Dette er den forkerte metode. Dette jeg laver nu, det er den rigtige metode. Så, jeg håber I har lært noget, og jeg håber I alle sammen, og især Smølken, får en rigtig god dag.